Nu sætter du det første beat på, så synger du ligesom på gjort af VTuber-handen. Hvad med sådan noget her? Okay, det er sådan en Casey-beat. Jeg er så lige glad med, hvad folk de siger, for jeg blev fagger i form. Ej, så skal alle dine fucking beats handle om, at du er blevet mobbet. Det var da underligt nok. Alle dine sange, de handler om, at du er blevet drillet og mobbet, altså. Og du ikke har nogen venner. Det er da fucking lortet, jeg finder at høre på, Anders. Der brækker mig. Sæt det første beat på, tak.